Jeg er simpelthen præsident på her, så ja. Ja. Hvad skal du sige, det er her præsident? Det er bare fordi, at Ukraine, det er jo simpelthen brumpet virkelig meget. Så ja, så jeg tænkte, at vi kunne lave den her maskine, som der lige der. Så det betyder, at, at der ikke bliver pumpet lige så meget, og man får flere monies derhenne. Så ja. Og dem, der har fortjent at købe den, de får den her guldhat. Så ja. Guldhat? Ja, det er vist dumt. Er det rød guld? Hvad? Er det rød guld? Ja. Okay. Og man kan få en Lego-præmie, hvis man er i USA. Og det var, ja. Så vi vælger også at lave et dyr mod ham, mod den anden præsident. Det der dyr, det hedder optræksdyret, som der kan dræbe ham. Og vi kan også lave den her Sonic, en robot Sonic, som der kan dræbe ham også. Og vi kan lave en skole, hvor hvordan at man kan ringe til politiet, og hvordan man kommer i fængsel for ham. Så ja, der er mange ting, man kan lære, hvordan... ja, og her står der, hvordan man lærer præsidenter væk. Så ja, jeg vil simpelthen bare sige, at I passer på jer derhenne i det land. Og her står der simpelthen, navnet er faktisk det her farlige robotvæsen. Den hedder ECH. Og det er faktisk verdens farligste robot, som vi tænker, at vi kunne dræbe ham med. Jeg skal lige, jeg er ked af lige afbryde dig, herr præsident. Vi har 30 sekunder tilbage af pressemødet. Er der nogle sidste ting, du skal sige, inden vi afslutter udsendelsen? Ja, for her står der, nej, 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 præsident, han er ikke så god, så vi tænkte, at vi kunne lave et lille kvik-kvik. Et lille kvik-kvik? Ja. 10 sekunder tilbage af pressemødet, herr præsident. Skal du lige sige en sidste ting til landet, inden vi slukker kameraerne? Okay, her står der, at han blev skudt i panden, så han døde. Så det tænkte jeg var en god idé. Hvem er det, du har skudt i panden? Vladimir Putin. Er det Vladimir Putin? Jamen, vi bliver skudt. Kan du sige farvel til dine seere og din befolkning? Så lukker vi kameraerne nu. Ja, hej hej. Hej hej. Velkommen til den anden video.